Elcyklen er et populært transportmiddel hos danskerne. Faktisk er cirka hver fjerde cykel i Danmark en elcykel. Det gør min hverdag enormt meget lettere. Altså, det er jo også sådan lettere at få sig selv til at sætte sig op på cyklen. Så du synes, det er et godt køb med den her elcykel? Ja, det er et meget godt køb. Elcyklens popularitet er især tydelig i Aarhus. Se selv.